Rigtig hjertelig velkommen til Lokal-TV fra Lolland Falster. Det her, det er TVM. Og vi lægger ud med en rundtur på Lolland Falster, hvor vi først skal høre om NFH Guldfestival, som løber af stablen fra onsdag til lørdag i denne uge. Vi taler med eventchefen Søren Jacobsen, der kan afsløre, hvilke bands, der kommer og spiller på torvet. Ja, altså vi har gået efter det folkelige og fornøjelige. Og derefter skal det handle om Nykøbing By, som er blevet shined op. Der er blevet sat blomsterkummer op på torvet, og der sker en masse aktiviteter, blandt andet onsdag aften, hvor butikkerne holder åben til kl. 21 hele sommeren igennem. Så skal vi til Maribo, hvor man kan opleve en rigtig vægter. Det er muligt i juli og august måned at komme med rundt på byrundtur og høre gamle historier fra Maribo. Vi skal også til Hornfiskefestival på Kramnitze Havn, hvor vi blandt andet skal se, at der var havnestafet. Og så er det tid til at bringe klip fra Maribo Jazz 2017. Inden vi skal videre med vores foredrag om Askø, det er historiker Kåre Johannesen, der fortæller, og i dag skal vi høre tredje afsnit. Og så slutter vi af med at varme op til Radio Sydhavsøernes store koncert på havnen i Nakskov. Den løber af stablen den 3. august, og i dag skal vi se tilbage på sidste års store fest på havnen. Rigtig god fornøjelse med TVM. Og nu skal vi på vores rundtur på Lolland Falster, og vi starter i Nykøbing. Vi står på Nykøbing Torv, og jeg står med eventchef for Nykøbing Håndboldklub, Søren Jacobsen. Og årsagen er jo, at I holder en guldfest heroppe på torvet. Kan du fortælle lidt mere om det? Ja, altså nu er det jo andet år i træk, at vi har fået lov til at arrangere en lille festuge for Nykøbing. Og det er vi jo utrolig glade for, at vi har 4 dage med god musik her på torvet. Og det er jo, man kan sige, I har overtaget Nykøbing Falster Festuge, som jeg kørte indtil for 2 år siden, og der var der ikke økonomi til det mere. Cityforeningen gik ud af det, og kommunen kunne ikke spæde så meget til, som der skulle til. I har jo fået lidt tilskud fra Guldborgsund Kommune, men har jo så selv måttet hente resten af pengene. Hvor stort budget har I ude at arbejde? Altså, budgettet er ca. 600.000, og vi har modtaget 250.000 fra kommunen, som er utroligt flot beløb for, og det er vi meget taknemmelige for. Så det er vigtigt for os, at vejret holder for os, at vi kan få den her omsætning igennem de her 4 dage. Ølomsætning og baromsætning, det er meget vigtigt for os. Hvordan har I så fået skaffet resten af de penge? 350.000 kan det vel blive til omkring? Altså, nu forventer vi jo at få ind i indtægt, ikke også? Men ellers kan man sige, at vi har fået en 100% opbakning fra de restauratører, som ligger oppe på torvet. Alle er med til at bakke om det. Rent økonomisk, og så det er vi utrolig glade for, og det gør jo også, at det her med det her hegn, som man har set før, det bliver der ikke noget af i år. Så det bliver rigtig hyggeligt. Nå, så det vil sige, at de har givet et tilskud hver især, og sammen med sponsorater og jeres penge, så kan det dække det hele ind. Ja. Og så siger du, at der bliver ikke noget hegn. Det var jo et eller andet med, at man ikke må tage drikkevarer med udefra, eller hvordan og hvordan håndterer I så det? Altså, der bliver selvfølgelig noget, måske lige omkring, men der bliver ikke rundt om restaurationerne, kommer der ikke noget hegn rundt om. Der bliver selvfølgelig dækket af, så man ikke kan poser med øldåser og sådan noget af. Det får vi selvfølgelig gjort. I opfordrer selvfølgelig til, at man køber sit øl og sodavand ved restauranterne og de ølboder, der bliver stillet op. Men man kan så frit sidde, hvor man vil, og drikke de ting, man nu har købt på torvet. Det er det, du siger med, at der ikke kommer hegn. Det gør der ikke. Der kommer ikke hegn rundt om, nede omkring restaurationerne. Og selve musikprogrammet, det er jo altså 4 dage fra onsdag til lørdag. Her lige sidst i juli. Og kan du komme lidt mere ind på, hvad det er, der skal spille? Ja, altså vi har gået efter det folkelige og fornøjelige. Med de orkester, de var ude. Der er ikke noget, hvad skal man sige, niche-orkester eller noget. Det er sådan glad musik på en sommeraften. Det tror vi på, at det er det, folk helst ved. Og hvis du er tilfredsstillet alle, det kan man ikke. Så vi har gået efter det brede folkelige. Og hvis vi prøver at gennemgå dagene, altså fra onsdagen, før var det jo allerede fra mandagen, festugen startede, og der var der jo så arrangementer forskellige steder rundt om i byen. Man prøvede at inddrage hele byen, så her der bliver det altså på torvet, at den her guldfest finder sted. Men onsdag aften, hvad byder I på det her den første aften? Onsdag aften, der har vi fået det gode gamle kendte orkester, ikke noget som det hedder. De har lavet en reunion, de har været i gang i 24 år, næste år er de 25 års jubilæum. Men nu samler de sig, ikke for første gang i lang tid, for at spille her halvanden time her på onsdag. Og så efterfølgende, der har vi jo de glade sømænd, ja det hedder de ikke mere, de hedder sømændene nu, som slutter af kl. 21.30, starter de. Og hvad så med torsdagens program? Torsdagen, der starter vi med nogen, der hedder Shubi og Not Shubi. Og det er jo gamle bandmedlemmer fra Shubidua. Undtagen desværre Michael Bundesen, som ikke kommer desværre, men ellers er det mange af de gamle, der kommer og spiller nogle af Shubiduas gamle sange, og det er der ingen tvivl om, det bliver super godt. Og så efterfølgende, der
jeg vil nok kalde det hovednavnet på vores lille festival, det er Queen Machine, som er utroligt populær. Den forventer vi rigtig meget af. De slutter af her på torsdag. Og det er jo altså et band, som der har specialiseret sig i at spille de gode gamle numre fra Queen, og har gjort det rigtig godt. De har faktisk spillet her på Nykøbing Festuge for en del år siden også, og der var tåret også sorte mennesker. Ja. Men det var torsdag aften, så kommer vi til fredagens program. Fredagen, der starter vi cirka kl. 15 med nogen, der hedder Local Heroes, at nogen op fra Nordfalster, som spiller noget rock. De spiller cirka 15, regner med, at det kommer i gang. Og så kl. 17.30, der kommer der Lune Carlsen. Og kl. 21, der går de berømte lokale Burgermeisters, de går på scenen kl. 21. Så det vil sige, at fredagen, der starter det faktisk allerede om eftermiddagen med musik og underholdning? Ja, det gør det. Og så finaleaftenen, lørdag. Hvad kommer der til at ske der? Der kommer det, nogen elsker, nogen hader dem, ikke? Det kommer Candice, som har spillet faktisk næsten til hver en festuge i 25 år. Og det synes vi også, dem, som er fans af Candice, de skal også have lov til at se dem i år. Så de spiller fra 20 til 23, spiller faktisk 3 timer. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at den her festival, det har været sådan lige på vippen. I har udtalt på et tidspunkt, at I ikke vidste, om I ville holde den, og det var omkring økonomien og så videre. Og der er jo sikkert også kæmpe arbejde bag at få arrangeret sådan noget med tilladelser og så videre. Kan du fortælle lidt mere om det? Nej, men altså igen, jeg synes, at det er rygstød, vi får fra kommunen med, at de bakker så meget om, at vi får de 250.000, som giver et godt grundlag for at gå i gang. Det har faktisk været given til, at vi vil gerne tage et år til. Men så kan du ikke allerede nu sige noget om der bliver noget til næste år så? Nej, nu må vi lige se, hvordan det hele forløber i år, at værgen er med os. Det er i hvert fald vigtigt. Og nu kalder I den jo så ikke bare NFH-festival, men NFH-guldfestival, og det er jo sikkert fordi, at vi vandt guld i år her i Nykøbing. Og for at komme lidt ind på det sportslige omkring håndbold også, hvordan ser det ud? Er pigerne ved at være klar til sæsonen, den starter her efter sommer? At de starter på mandag, starter de med det nye hold. De starter en træning på mandag. Og nu glemte jeg faktisk at sige, for de bliver faktisk præsenteret her på fredag. Cirka kl. 20.30-21, det er lagt helt fast nu, men det helt nye hold, I bliver præsenteret på scenen. Så må vi se, hvor langt vi når næste år. Ja. Så det vil sige, altså fredagen i festugen eller i NFH-festivalen, der kommer de på scenen og bliver præsenteret. Og der har været store udskiftninger, og der er mange nye, så det bliver spændende at se, hvad det er for nogle ansigter, man kan møde i de kommende kampe. Og så skal der heller ikke være nogen hemmeligheder, der har været en masse snak omkring det med halvkapacitet, og uden at komme i detaljer omkring det med, at der er problemer med tilskuere ved de store kampe. Så bliver der nogle udfordringer nu, når NFH skal spille Champions League. Hvor skal de spilles hen? Ved man det endnu? Ja, vi ved, at vi skal spille i Næstved, som er godkendt til at spille. Jeg tror, der er 3 haller på hele Sjælland, der er godkendt til Champions League, og der kan vi så spille i Næstved. Desværre kan vi ikke spille i Nykøbing, den er helt uegnet til at spille Champions League, fuldstændig. Så det er trods alt Næstved, som er forholdsvis tæt på, kan man sige, og det var også den, der har reddet os ved EHF-kampen den ene gang, og ved guldfinalen selvfølgelig også her, der pigerne vandt. Hvad kan du selv sådan sige lidt omkring de her halvplaner, fordi der er jo ikke opbakning i byrådet til at spytte mange millioner i at bygge en ny hal? Nej, det er rigtigt, at jeg kunne læse i avisen, at der er ikke været opbakning hverken til stadion eller til at gøre noget ved faciliteterne. Og det indtil nu, der må vi tage det til efterretning og gå tilbage i bestyrelsen og tænke på, hvad vi kan gøre noget ved det. Og her er ikke selv mulighed for at kan stable penge på benene eller låne eller noget til at kan bygge noget halvfaciliteter? Nej, det kan vi desværre ikke. Men lad os lige runde af, for det er altså festen her, vi snakker om. NFH Guldfestival, som altså starter, hvis vi lige får datoren helt præcis på plads. Hvornår er det så, det starter? Ja, vi starter den onsdag den 26. og så slutter vi af lørdag den 29. Og det glæder vi os alle sammen til, og du skal have mange tak. Tak for det. TVM bakker selvfølgelig op under NFH-festen på torvet i Nykøbing, og vi er med alle dage. Og i de kommende uger kan du se nogle spændende reportager fra festdagene. Og apropos Nykøbing Torv, så er torvet og området ved gågaden blevet shinet op. Der er blevet sat blomsterkasser med bænke, der er blevet lavet en sandkasse til børnene. Og der er også blevet stillet en fast scene op, hvor der blandt andet er jazz hver fredag eftermiddag. Det er Cityforeningen, som nu hedder Vores Nykøbing, som sammen med Guldborgsund Kommune har stillet sandkasse, blomsterkummer med videre op på torvet. Og så er vi kommet lidt for sent i gang. Og så skal det handle om Sydhavskoncerten på havnen i Nakskov. Sidste år arrangerede Radio Sydhavshørende for første gang den store gratiskoncert på Nakskov Havn. Og omkring 5.000 tilskuere mødte op for blandt andet at høre, hvad Fante, Liga, Gulddreng og Jamilian. Årets koncert bliver torsdag den 3. august på havnen, og som altid bliver det med en række koncertnavne.
og en hel stribe danske kunstnere giver en kortere eller længere koncert i løbet af aftenen den 3. august. En af topnavnene er Napia. Du kan følge med her på vores kanal, for i næste uge bringer vi et mere uddybende interview omkring Sydhavskoncerten 2017. Og senere i den her udsendelse kan du se et tilbageblik til sidste sommer, hvor TVM også var på pletten på Nakskov Havn. Cityforeningen i Nykøbing, som nu hedder Vores Nykøbing, arrangerer igennem juli og starten af august onsdagsåben frem til kl. 21. Det vil sige, at de fleste af byens butikker holder længe åben, så man kan shoppe ind, efter man har spist aftensmad. Der er også gang i den på torvet, og restauranterne holder åbent. Og i onsdags blev der også arrangeret et helt specielt arrangement, hvor motocrosskører gav opvisning ved torvet i Nykøbing. Næste gang Vores Nykøbing arrangerer musik i gaden, er nu på fredag, hvor Richard Ravnvald spiller på Lille Torv om eftermiddagen. I Maribo er det sommeren igennem muligt at tage med på en gratis aftengåtur med Vægterne. Man kan komme med dem rundt og høre om byens historie, krydret med anekdoter om byens personligheder og interessante hændelser. I juli og august går Vægterne hver tirsdag og torsdag rundt i byen fra kl. 21. Starten er ved det gamle rådhus i Maribo. Det område, som ligger her til højre, det var faktisk det fattigste område i byen. Lige her på den anden side af Kirkegårdslågen, der findes nogle af de højeste træer på Lolland. Og grunden til, at de befinder sig der og ikke ude omkring, det er jo fordi, at vi her på Lolland har et meget intensivt landbrug. For vi er på kvindesiden, eller på nonnesiden af klosteret. Og det er jo sådan, nu ved jeg ikke, om der, hvor mange af jer, der har været inde og kigge ind i domkirken. Der vil I se, at der er sådan et en gang hele vejen rundt op, lidt oppe. Det var faktisk det, op nonnerne hørte til, for ikke at komme ned sammen med munkene. Og hvis I kigger op på væggen, det jeg ser den kugle, det er de sidste rester af nonnernes indgang. De gik ind i første sals højde, for det er at være sikker på, at de ikke kunne møde nogen mænd. Hverken munke eller noget andet. Der er det specielle ved den her kirke, det er, hvis I bemærker det, at alteret er i mod vest. I alle andre kirker i Danmark, der vender det mod øst. Maribos Vægtere er optaget i Danmarks Vægterlag og går turen i traditionelle vægteruniformer. Turen er gratis og altså foregår hver tirsdag og torsdag kl. 21. Og vi slutter vores tur Lolland Falster rundt af på Kramnitze Havn. Der har i weekenden været arrangeret Hornfiskefestival 2017. Her er vi med på Kramnitze fredag den 21. juli, hvor der var havnestafet, og bagefter var der musik på pladsen med det glade vanvid. På onsdag kl. 22 og med genudsendelse blandt andet fredag kl. 21 og lørdag kl. 15 kan du se en længere reportage fra Hornfiskefestivalen 2017. Og dermed slutter vi vores lille tur rundt på Lolland Falster. Nu skal vi til Maribo Jazz. Så du og passe på mig selv. Skulle man have mig?
Jonas charme. Man kan jo ikke gøre for at have det. Man kan vel ikke gøre for at have det. Jeg fejrer fødselsdag, og tilhed var hos mig med den. Og hvad man sådan glæde kan i fødselsdagen. Det var Mathilde, ikke spåndig, men med dig. Mens manden sad og fildte lys på sine tarme. På Café Nytorv slog vi andre tid ihjel. Og hvad der ellers blev gjort, så blev de gjort med charme. Man kan vel ikke gøre, for det kan man vel. Vi har ikke ret mange spor af bronzealderaktivitet, eller jernalderaktivitet, eller for den sags skyld vikingetidsaktivitet på Askø og Lilleø, men det har været.
Det er langt fra altid menneskelig aktivitet sætter sådan nogle synlige spor, men hvis vi kigger lidt på sådan det nære område her, en radius af 50 km omkring Askø, så er der drivende meget vikingetid. Vi har de to største møntskatte fra vikingetiden. Vølseskatten og Lymoseskatten. De der møntskatter, vi kender, det er ikke noget, man har lavet, fordi man synes, det var sjovt at gå og grave dem ned, ligesom sørøverne gjorde. Det er noget, man har gjort af bitter nød. Når fjenden truer, så kan man jo ikke deponere arvesølvet i bankboksen, for der er ikke nogen bankboks. Det man gør, det er, at man graver alle sine værdigenstande ned i jorden, og når så krigen er overstået og fjenden er gået hjem, så kan man gå ud og grave det op igen. Og i nogle tilfælde, så bliver de ikke gravet op. Det kan der så være to grunde til. Den ene kan være, at ejeren er død i krigen, og derfor ikke kan grave det op. Den anden, og det er i virkeligheden det mest tragiske, er, at han ikke er død i krigen, men har glemt, hvor han gravede det ned. Og et eller andet sted, så har det altid smertet mig at tænke på de arme mennesker, som har gået rundt hele resten af deres liv og gravet det ene hul efter det andet, og hvor fint var det nu lige, de gravede guldet ned. I nogle tilfælde, ganske mange faktisk, så er det ikke lykkedes at få det op igen. Så ligger det simpelthen til os. Og inden for de sidste 30-40 år, der er begyndt at komme kolossalt mange af den slags fund, fordi minesøgere, metaldetektorer er blevet udbredte. Så alt det, som tidligere kun blev fundet ved rene tilfældigheder, det kan vi gå ud og lede systematisk efter nu. Så det er altså kommet rigtig mange af dem her. Særlig møntskatten er interessante fra et arkeologisk historisk synspunkt, fordi mønter er vanvittigt gode kilder. Mønter kan vi datere, det vil sige, at vi kan sige med temmelig stor sikkerhed, hvornår er det her blevet gravet ned, og vi kan sige, hvor de kommer fra. Det siger også noget om kultur, veje, handelsforbindelser osv., og det er meget interessant med begge de to møntskatte her, at over halvdelen af de mønter, der er i dem, det er arabiske dirhams. Det er i det hele taget langt den mest almindelige mønt i Danmark i vikingetiden. Vi står mønt selv, men den arabiske mønt er altså over halvdelen af de mønter, vi overhovedet har i Danmark i vikingetiden. Så det siger noget om, at i vikingetiden, der har været meget livlige forbindelser østpå. Det er ikke sikkert, at alle har sejlet hele vejen ned ad Volga og er ikke nede i Bagdad, eller hvor de nu er havnet, Konstantinopel, hvad det nu kan være. Men der har været forbindelser. Varer og mønter har i hvert fald vandret. Og de her mønter er meget store. Den ene har over 1000 mønter, og der snakker vi en god, stor, velvoksen strandvejsvilla. Det er ikke småpenge. Det er ikke bare en velspækket bonde, vi har med at gøre det. Det er nogen, der er virkelig ved muffen. Vi har også over på Fejø, de her berømte Fejø-bæger, som er små drikkeskåle af sølv, lavet sådan ligesom de der russiske babushka-dukker, der kan puttes ind i hinanden, som også er blevet gravet ned. Temmelig sikkert til værn mod fjenden og aldrig gravet op. De ligger desværre ikke over på Fejø, det burde de ligger i København, og I får dem aldrig igen, for københavnerne vil ikke slippe dem. Det er nogle af de smukkeste fund, vi har fra vikingetiden. Det er meget, meget højt avanceret sølvsmedekunst, vi har med at gøre, og det er selvfølgelig vanvittigt vigtige kilder til vikingetiden. Men altså, lige over på den anden side af vandklatten her, der har vi haft de her bæger gravet ned. Hopper vi ned på Lolland og går en lille smule ud sydvest mod sydvest, så ligger der en Ludvigs have, som er sådan en hel koloni. Der er 20 små gravhøje fra vikingetiden. Gravhøje i vikingetiden er i virkeligheden temmelig sjældne. Det er ikke ret tit, vi støder på dem. Der ligger en enkelt over i Jelling, og så en stor jordknold ved siden af, som ikke er en gravhøj. Der er nogle ganske få rundt omkring, men ikke ret mange. Den vi har i Ludvigs have, der er altså 20. De er ikke store, de er sådan mellem en halv og en meter høje, men de er der. Når man har sådan en samling af en meget usædvanlig måde at gravsætte folk på, det er jo et meget synligt minde, man sætter med sådan en jordhøj der, så siger det også noget om, at det er meget selvbevidste folk, der har siddet derude. Og en af dem har sågar fået en gravgave med. Gravgaver er jo mest noget, vi finder i hedenske grave. Fordi i hedenskabet, der skal man have madpakke med hjemmefra, når man træder over i evigheden. Alt det, man bruger i jordelivet, det har man også brug for i efterlivet, tænker man. Så derfor så skal folk have deres skibe og deres jagthunde og deres heste og deres elskerinder og hvad ved jeg, tandbørster og ting og sager med. Så de hedenske grave er typisk mere interessante end de kristne grave, fordi der er så mange sjove ting i dem. Kristne grave, de har sjældent gravgaver, fordi man har ikke brug for det. I det kristne paradis, jamen der er jo ikke noget med, at man har brug for at have våben med og sådan noget der. Der er alt, hvad sjælen kan begære. Så derfor er det meget sjældent at finde gravgaver i kristne gave,
grave. Hvis der er noget, så er det gerne sådan et lille krucifix, og det er så det. Men der er altså en spektakulær undtagelse ude i Ludvigs have. Der er nemlig en af de herrer, der er blevet gravsat derude, der har fået sin økse med. Og den økse, han har fået med, det er sådan en, vi på dansk kalder for en bred økse, fordi den er meget bred. Den har en æg, der er mellem 20 og 30 cm lang. I England, der kalder man den for en daneøkse, fordi derover der vidste man godt, at når sådan en dukkede op, så stod der gerne en vred dansker i den anden ende af den. Det var simpelthen en af vikingernes foretrukne kampvåben. Det er ikke en øksetype, man bruger til at fælde træer eller kløve brænde med. Den er ene og alene lavet til at kløve englænder med. Eller tysker, eller svensker, eller naboen, eller hvem man nu lige er blevet sur på. De har et blad, som er papirtødt og en meget stor æg. De er voldsomt effektive, de er gerne forsynet med et skaft, der er sådan 1,5 meter langt, og når man svinger sådan en, så kommer der saftsus med fart på, og hvis man rammer rigtigt, så kan man lægge en hest ned med sådan en. På bagøsepillet, der har vi illustrationer af en fodkriger, der slagter en hest med en bredøkse, det er simpelthen smak ned i pandeskallen, og så lægger den krækser ned. Og en hest, den er altså rimelig solid i panden, så der er vægt bag det her. Det sjove ved den her bredøkse er, at det er en kristen mand, der har haft den. Det kan vi se, fordi den er en af kun tre af den type økser, vi overhovedet kender. Den er nemlig lidt specielt udformet. Selve bladet, og der skal I jo forestille jer sådan en stor trekant, det er udhulet, så det er i virkeligheden kun kanten, der er der. Det tager noget af vægten, det er meget praktisk, der skal heller ikke så meget gods til, så er den også lidt billigere at lave. Men det interessante ved den er, at modsat æggen, altså den skarpe kant herude, på ryggen af æggen, der er sådan en lille udvækst, der peger ind i hullet midt i øksebladet. Og den udvækst, den har form som et kors. Det er altså en mand, som har lagt meget stor vægt på at signalere, at jeg er kristen. Det kan som end også nok være nødvendigt, for den her økse kan som sagt ikke bruges til noget som helst fornuftigt. Den kan kun bruges til at slå folk ihjel med, og det må man jo strengt taget ikke, når man er kristen. Du må ikke slå ihjel. Der er ikke så meget at tage fejl af. Der er ikke nogen fodnoter eller forbehold til de 10 bud. Du må ikke slå ihjel. Så han har altså faret rundt, selvom han var kristen, med den her økse og været lidt af en bølle at kigge på, og det har han formentlig også godt været klar over. Så det har været vigtigt for ham lige at sende sådan en lille påmindelse til Gud Herren deroppe om, at det kan godt være, at jeg ligner en bølle, men jeg er på din side. Ja, ja. Og så har den også den yderligere fordel, at hvis man tager en normal bred økse og planter den i maven på en eller anden og trækker den ud, så dør han meget hurtigt. Men hvis man gør det med den her økse, så dør han også meget hurtigt, men det bliver meget sjovere. Fordi når den ryger ind, og man så trækker den ud igen, så har alle tarmene og alt det der stuffing, der er inde i os, det vikler sig ind i det der lille kors, så når man trækker den ud igen, så siger det svuppe, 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 og så har man alt indmaden sejlende hen ad jorden, og så bliver han i hvert fald liggende. Det er selv sagt ikke, om jeg så må sige, Gud og hver mand, der går rundt med sådan en. En mand, der ejer sådan et våben, og som bliver gravlagt i en høj, han har været temmelig højt på strå. Så det er altså et velstående område, vi befinder os i, og det har det formentlig også været her. Der er en gammel teori blandt arkeologer og historikere om, at de allerførste kirker, der bliver opført i Danmark, bliver bygget oven på de gamle hedenske kultsteder. Det gør man for at rykke djævelskabet ud, og man gør det, fordi kunderne er vant til at gå derop, og når ja, jo mere de kan gøre, som de plejer, jo nemmere bliver det at hive dem ind i folden. Så derfor lægger man gerne kirkerne oven på de gamle kultsteder. Det er en teori, og der er ikke meget dokumentation for det, fordi de gamle kultsteder, det er meget få beskrivelser, vi har af dem, og de, der er, er i virkeligheden ikke særlig synlige. Det er i bedste fald sådan en simpel, spinkel træbygning. I værste fald, så er det bare nogle gudestøtter af træ, som er stillet oven på jorden, og det efterlader sig meget, meget få spor. Men man har tidligere, jeg ved desværre ikke præcis hvornår, lavet restaureringsarbejde på kirken på Askø og fundet spor af en træbygning nedenunder. Så det er altså et af de få steder, hvor vi har en særlig styrket mistanke om, at der har ligget det hedenske kultsted der. Og hvis man har et hedensk kultsted, så ved vi også, at så er der nogen, der hører til her på øen, som er rigtig godt med ved muffen. For det er ikke hvem som helst, der laver sådan et. Det er overklassen, det er stormændene, det er de rige, det er krigerne, der laver kultstederne.
Funktionen som præst er ikke isoleret i vikingetiden. Det er de fornemmeste store mænd, der har den funktion. Så det alene understreger også, at på Askø, der har altså helt tilbage i vikingetiden været folk, som hørte til den absolute overklasse. Igen, det her med den kristne økse derovre, det siger også noget til os. Fordi vi er vant til at forestille os, at de første, der blev kristne i Norden, det har nok været trællene. For de har jo ligesom mest at vinde ved kristendommen. Det er kristendommen, der kommer med det her budskab om, at vi skal behandle hinanden ordentligt, og man må ikke tæske folk ihjel, og du må ikke slå ihjel, og alt det der. Så det er en rigtig god ting for trællene. Lige pludselig, så er der lidt moral. Der er sådan en eller anden form for beskyttelse af os. Men det er faktisk ikke trællene. Det er overklassen, der tager kristendommen til sig først. Tænk sig, bliver Danmark jo kristen i, eller lige omkring 966, da Harald Blåt, han antager kristendommen og gør sit rige til et kristen rige. Men han er langt fra den første. Vi har eksempler på kristne begravelser i Danmark, der går længere tilbage, end vi med nogen som helst rimelighed kan trække vikingetiden. Men det er overklassen, der går foran her. Det er det, fordi overklassen, det er dem, der rejser ud i den store verden. Det er dem, der møder andre kulturer, får nye impulser, lærer nye ting. Det er dem, der interesserer sig for sådan, hvad skal man sige, lidt luftige intellektuelle emner. Så det er de rige, det er overklassen, det er eliten, der antager kristendommen først. Så når vi har den kristne grav meget tæt på her, så viser det os altså, at på det her tidspunkt, der kan man godt glemme enhver snak om det her forfærdelige begreb med udkants Danmark og sådan noget. Det her, det har været fuldstændig centrum. Der har været styr på tingene hernede. Det ved vi, fordi ikke på Askø, men på Lolland og Falster, der ligger tre folkeborge. Tre befæstningsanlæg, som ikke er sådan prins Valiant bygninger. Man skal ikke forestille sig tårne og huer og spil og vennebro og alt det der. Det er jord. Og kun jord. Måske en træpalisade op ovenpå. Der er ikke nogen bygninger indenfor. Det er simpelthen et indhegnet område. Der er ikke nogen, der bor fast i de her anlæg. Det er såkaldte tilflugtsborge. Det vil sige, når fjenden kommer, så kan man pakke alt, hvad man har af okser og køer og grise og bedstemødre og kanariefugle osv. Og så ellers skynde sig ind bag ved volden, lukke porten, og så er man sikret. De her anlæg, dem har vi dateret nogenlunde sikkert til midten af 500-årene. Det vil sige midt i det, vi kalder for germansk jernalder. Længe inden der overhovedet er tænkt på vikingetid, end sige middelalder. Den sidste gang, vi hører dem omtalt i brug, det er Saxo, der fortæller, at under Valdemars sejr, og der snakker vi sådan frem til omkring 1240-41 stykker, der vælger kongen at opholde sig i disse folkeborge. Da venderne angriber, fortæller Saxo, så er det stadigvæk folkeborgene, man trækker ind i for at forsvare sig. Og vi har et enkelt dokument fra Valdemar Sejrs tid, der er udstedt i en Aput Lalandia Osterburg, altså på Lollands Østerborg. Og der er vi i første halvdel af 1200-tallet. Så selv efter 750 år, så har de her stadigvæk været i en stand, hvor kongen har valgt, at når han var på de her kanter, så er det der, han opholder sig. Det, der er interessant med de der folkeborg, det er, at de ligger med utrolig præcision. Man har altså udmærket vidst, hvordan Lolland, Falster, Smålandshavet så ud, for ellers så har man simpelthen været ude af stand til at placere de her anlæg med så stor nøjagtighed. Vi hører jo nogle gange sagt, at Danmark voksede ud af Jelling, for der boede gården den gamle Vås. Jeg tør våge den påstand, og det er en påstand, det indrømmer jeg gerne, at det her faktisk er det første sted i Danmark, der begynder at blive organiseret, sådan ud over, hvad man nu lige kan se af den nærmeste horisont. For de der anlæg, de er helt tydeligt lavet af det samme initiativ. Jeg var lige ved at sige den samme mand, men der har været mange mænd om at bygge det. Men der har siddet en magt et eller andet sted, og har fuldstændig overblik over, hvordan geografien så ud. Så man har været fremme i skoven. Og det gælder selvfølgelig også Askø. Længere er der trods alt ikke ind til land, end at man har haft levende og aktive forbindelser derind til. Til i vikingetiden, der har man jo gode kontakter til omverdenen. Det har man, fordi vikingerne som bekendt er meget omkringfarende. De kan jo ikke sidde stille, lige så snart vi er færdige med at få høsten i hus, eller hvis vi kan slippe afsted med at tørre høsten af på lillemor, jamen så er det ned i langskibet og en tur til England, eller en tur til Rusland, Frankrig, eller hvor vi nu lige vælger at drage hen og gøre forretninger. Vi var ret gode til at gøre forretninger dengang.
I England, der fandt de ret hurtigt ud af, at det var meget nemmere at bare give os pengene, lige så snart vi mødte op. Og det er fint for englænderne, fordi de overlever. Det er fint for os, fordi vi tjener penge uden at få sved på panden. Det er ret store summer. I en vis periode, der er det mere end 40 tons sølv om året, vi henter i England. Og det er rent rutine, når venner, det er tid at tage til England over og hente vores løn, og man laver ikke andet end at gå i land, få pengene og så hjem igen. Tak for det. Fin ordning. Jeg har faktisk overvejet, om jeg skulle skrive brev til Finansministeriet, men jeg er ikke sikker på, at de æder den i dag. Så vikingerne, de er altså friske på at tage ud. Det værste, man kan være i vikingetiden, det er det, man kalder for hjemmefødning. Altså en, der bliver på sin fødegård hele livet. Sådan en mand er dum og indskrænket og uden horisont. Man ringer efter ham. Han er til grin, han bliver hånet. Hvis man er noget som helst ved musikken, så skal man ud og opleve verden. Vi har jo senere i 1600-1800-tallet begrebet dannelsesrejse. Det betyder simpelthen, at hvis man vil være noget som helst andet end bondemand, så skal man på den store rejse rundt i Europa. Man skal ned gennem Tyskland, ned til Italien osv. Man skal se verden og møde fremmede mennesker og få nogle impulser og indtryk. Det gjorde vikingerne i særklasse. Det er torsdag, og vi er taget til Nakskov til, hvem skal lave live-tv her fra havnen, hvor Radio Sydhavsøerne laver deres store radiokoncert med masser af danske kunstnere. Vi er med hele dagen og hele aftenen, både med video til storskærm, men også bag scenen, hvor vi skal lave reportager og tale med mange af de her kunstnere, der kommer og spiller i byen. Så kom med, så skal vi få en rigtig hyggelig dag og aften her i Nakskov. Jeg hedder Anders Rønholmels, og jeg kommer fra Radio Sydhavsøerne. Og jeg er rigtig glad for, at Radio Sydhavsøerne nu kan fejre sin 30-års fødselsdag, samtidig med, at Nakskov fylder 750 år. Jeg synes, det er fedt, at vi kan holde den her koncert i Nakskov. Så for os på Radio Sydhavsøerne, der er det her i dag en fest. Og så er vi kommet lidt for sent i gang. Prøv at høre, det skulle jo lyde ordentligt, ikke? Og som Jesper Ejrup, der spillede i eftermiddag, sagde til mig, prøv at høre, Woodstock Festival var halvanden dag forsinket. Jimi Hendrix skulle jeg spille lørdag, han kom først på søndag, prøv at høre, vi har ikke noget problem her. Så er I klar til at give det lidt skrig og lidt klap til den første? For jeg synes, vi skal sætte festen i gang. Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Charmeleon! Mega fedt publikum, masser af mennesker, god stemning, god lyd, dejligt vejr, du ved, det, ja, jeg kan ikke blive mere, det er super. Kan du fortælle lidt om din musik og din baggrund? Ja, altså jeg har jo lavet musik i mange år efterhånden, også på dansk. Jeg har lavet et nummer, der hedder To det som en mand, hvis man kender det, med Clemens. Og så er jeg gået over til at skrive på engelsk, og det er sådan gået meget godt, og besluttet mig for, at det var mere der, jeg hørte hjemme.
Min musik tager udgangspunkt i mine egne oplevelser, mine erfaringer fra livet. Usually, der er en gang imellem, så er der noget venindeværk indover, hvor man du ved, sidder og diskuterer drengeproblemer og sådan noget. Så tager man lidt inspiration for det, men det er hverdags ting. A little bit of kiss me all over my skin. A little bit of hate them in the letter sand. A little bit of love me just the way that I are. A little bit of doing me in the back of your car. A little bit of stupid, a little bit of smart. Don't get loose, yeah, but I'm good. Yeah, for starting, ooh, ooh, I'm gonna leave. Dig for one gonna leave. Når jeg altid så den anden vej, men du kom tilbage. Du ville vende hver en sten. Du ledte i ruinerne. Der var ikke mere at finde, ikke mere at se. Men inderst inde vidste du godt. Alting er forbi. Alting er forbi. Alting er forbi. Everything ever be, everything ever be, everything ever be. Så er vi lige fanget TFA her backstage, og du har været på scenen allerede. Hvordan synes du, det var? Jamen, jeg synes, det var en rigtig fed oplevelse, og god lyd og gode mennesker, så jeg kan ikke klage. Det synes jeg. Og hvordan er du blevet taget imod af dine lokale fans? Jamen, jeg synes, jeg bliver taget rigtig godt imod hver gang, faktisk. Jeg sætter pris på den store støtte, de kommer med, så det ved de også godt, så det synes jeg, det er rigtig fedt. Og du er lokal. Kan du lige kort til dem, der ikke kender dig, fortælle lidt om din baggrund? Jamen altså min baggrund, jeg har lavet musik siden 2002, og har lavet musik med en masse forskellige mennesker, og har prøvet en masse ting, varmet op for LOC, været med på en prestige på Nøjetur i Svendborg, varmet op for MC Clemens. Jamen altså, jeg kunne blive ved, det er en lang liste, men vi har været sådan lidt over det hele, ikke? Og vi bliver selvfølgelig stadigvæk ved. Jakob Farstrup, hvad var det, der lige skete her? Det er sådan en tradition, vi har lavet, at vi skal miste pusten, så vi overhovedet ikke kan spille, når vi går i gang. Så vi laver lige 10 armbøjninger, inden at vi går på. Vi er alle sammen nogen, der selv mener, at vi er crossfitter, så derfor så er det på den måde, at vi gør det. Hvad mener du om sådan et arrangement her i Nakskov? Det er fantastisk. Vi glæder os helt vildt. Der er mødt rigtig mange mennesker om, så det bliver herrefedt at stå og spille for. Det glæder vi os helt vildt til. Har du været hernede og spille før? Det er mange år siden, men ja, det har jeg. Men det er mange år siden. Vi glæder os til at høre dig. God koncert. Tak skal du have. Det er og nat, hvor om os to, hvor om os to. Min sjæl er som besat. Vi er midt i koncerten, og lige før havde vi et kraftigt regnskyl, hvor folk de flygtede til alle sider for at komme i tørvejr. Vi måtte også prøve at kæmpe for at holde vores udstyr tørt med præsendinger og så videre. Og nu er det blevet tørvejr igen, og solen er endda kommet frem, og vi har fået tørret vores kameraer. Nu er vi klar til anden omgang af radiokoncert her med Radio Sydhavsøerne, hvor vi om lidt skal høre Black Dylan, som er Vafante med band, som altså nu kalder sig for Black Dylan, der går på scenen. Og vi vil jo stadigvæk også prøve at se, om vi kan få nogle flere interviews fra mange af de kunstnere, som altså kommer her til byen for at synge på havnen i Nakskov.
Og så har vi fanget Vafante, eller nærmere betegnet Black Dylan, inden du går på scenen her på havnen i Nakskov. Og hvorfor lige det, Black Dylan? Hvad er nu det for noget? Jamen, det er et nyt projekt, jeg har startet med en kammerat, som er baseret på jamen, gammel soulmusik og kommet tilbage lidt til rødderne for, hvor alle vores hip-hop samples og alle vores diverse ting stammer fra. Så vi arbejder på at, sprede soulbudskabet på samme tid med vores fanden, det selvfølgelig kører. Men du skal jo også senere på scenen som Hvad Fante. Er der stor forskel på de to slags musik, du skal spille? Der er kæmpe stor forskel på de to slags musik. Altså det er jo nok også i virkeligheden også to aldersgrupper. Altså, forhåbentlig så er der også nogen, der kan lide begge kategorier. Altså, men det er vidt forskellig musik. Det ene er fuld party, Hvad Fante. Og det andet er måske lidt mere eftertænksomt og lidt mere ja, kompliceret musik, hvis jeg kan sige det sådan. Vi glæder os til at høre begge dele. Du skal i hvert fald have held og lykke med at komme på scenen lige her om et øjeblik. Tusind tak. Som danske folk, brune kartofler, hvide kartofler, alle kartofler sammen. Vi skal blive meget bedre til at passe på hinanden, helt seriøst. Mangfoldighed, passe på hinanden, religion, kultur, alt det der fisk, der skiller os ad. Det er noget, politikerne vil have. Jeg siger ikke, at vi alle sammen skal være enige. Jeg siger bare, at vi kan godt passe bedre på hinanden og respektere hinandens meninger. For det handler ikke om at være enige, det handler om at kunne snakke ordentligt om det, vi er uenige omkring. Så fantastisk, rent battle her på scenen. Og så kan man sige, hvad så er Nakskov? Det er en lortes fraskål, men hold kæft for ikke nogen, vi gav her, Jonas! Nakskov, min navn er Jonas, og hvor er vi henne? I behaven, så det kan man sige. Hvor du er fra, vi var fra. Alle sammen siger, hvor du er fra. Du er fra. Præcis, du kan bruge det. Ja, kan vi sætte dig op i den første gang? Tror du, vi vil få? Altså, lad os gå! Ja, alle sammen siger, hvor du er fra. Du er fra. Så er det der, vi er på. Hvor du er fra. Du er fra. Præcis. Og var det fedt at se jer, I stadigvæk er blevet venner. Jeg har lige talt med nogen hernede bag, hvad de siger. Det er bare en by. Skal I slet ikke tænke på det? Det er sgu godt, at jeg bare er byen med. Godmorgen, Brix. Godmorgen, Hansen. Og så kan vi jo sige godmorgen. Det er jo dejligt, at vi kan sove længe her i sommerferien. Helena og jeg, ja, som er vant til at stå op sammen med jer alle sammen. Og I behøver ikke rende så langt væk, for det er kun en by. Sådan er det. Og der skal nok blive mindst 10 grader varmere her på havnen i Nakskov. Det er en fornøjelse at være her. Og det er jo sådan, hvis vi tænker tilbage på Sydhavnsøernes 30-års fødselsdag, som vi jo altså fejrer i år, så skal vi jo altså lige være opmærksom på, at de første frø til Radio Sydhavnsøerne faktisk blev sået her i Nakskov. Ja. Det var jo sådan, hvis nogen... Og så tabte jeg lige alle mere for de 10. Hvad fanden tænker han om? Det var jo sådan, at der var tre dejlige gutter og en gutinde fra det hed engang i Radio Dagny. Lars, Michael og Asbjørn og Karen på kontoret, som jo rykkede tændpælene op og flyttede ned og var de første til at sætte stenene i til det, der i dag er Radio Sydhavnsøerne. Så Nakskov
Tusind tak, fordi I som mentor, I som, hvad kan man sige, en form for oplæring til det, som vi står med her i dag. 30 års succes og 30 års radiojubilæum. Ved du hvad, det er simpelthen så fantastisk. Og som vi har stået og snakket om, så er Nakskov simpelthen det mest suveræne publikum, vi længere mødt. De er så trofaste, og vi kan se det fra vores morgenradio, at... De første sms'er, vi får om morgenen, der siger godmorgen og velkommen til en ny dag, de kommer rent faktisk i 8 ud af 10 tilfælde her fra Nakskov. Og nu havde vi noget regnvejr før, og prøv lige at gå ud og se på pladsen om lidt. Der er stadigvæk så mange mennesker derude. Det er så suverænt, og det er så fed en fest. Så har du noget gæt på, hvor mange publikummer der er? Jamen, jeg kan kun se, at der er sindssygt mange dernede af. Jeg har ingen idé, om der er 5.000, om der er 6.000. Og jeg kan se, at folk de hænger op i vinduerne, og de står hele vejen rundt på karren. De står også over på den anden side. Det er så suverænt. Jamen, så bryder jeg lidt ind her, hvor jeg fanger Muri og Mario, efter I var på scenen, og det er jo snart længe siden, for der bliver trukket her fra alle sider. Hvordan er det at give sådan en koncert med sådan en kæmpe fanskar? Jamen, livsbekræftende, uden dem, der støtter op, uden dem, der møder op, uden dem, der hører vores musik, og uden dem, der spiller vores musik, så var vi ikke her. Så vi kan kun takke de tusindvis af mennesker, der dukker op i dag, og vi er meget stolte af at være en del af den her store, det her store jubilæum. Dobbelt jubilæum. Mm. Og er det lige så vildt alle steder, I kommer rundt og optræder? Undskyld. Det her, nej, det er det meget forskelligt. Det er, altså, det er meget forskelligt. Men det her, ikke? Det er jo årets begivenhed, kan man sige. Vi glæder os hver evig eneste år. Der er mange mennesker. Tak skal du have til det her. Folk er meget taknemmelige. Og så tilbage igen. Det handler ikke nødvendigvis om, hvor mange mennesker, der kommer. Det handler om, hvilken vibe, der bliver skabt. Hvilken energi, der bliver kastet mod publikum og kastet retur til os. Vi er ikke typerne, som går på røde løbere og stiller op til VIP-fester. Vi kaster spotlyset tilbage på publikum. Det fik vi gjort i dag. Jeg håber, at folk de holder varmen. Og tusind tak, fordi folk er kommet frem. Altså, det jo regnede jo for et par timer siden. De blev, og det siger jo alt om folk her fra mig. Okay, er I klar? Sådan. Snart nogle år siden, at I hittede og slog igennem med Hun tog min guitar, det var vel nærmest jeres gennembrudshit. Og her senest med Melodi Grand Prix. Hvordan kan I selv sætte nogle ord på jeres karriere? Jeg vil hellere sige, at det er sådan en rollercoaster. Det er gået stille og roligt op. Jeg synes ikke, vi har opmærket den der fra den ene dag til den anden succes. Ligesom ham gulddrengen der skal optræde nu, har, tror jeg. Jeg synes, vi har fået nogle små snapse hen ad vejen, og det er jeg glad for, fordi at jeg tror ikke fordi for at sige noget om andre, men jeg tror, det havde stedet os til hovedet en smule, og det gør det bare, fordi folk hiver en, som du siger. Men man skal jo bare se det som noget en del af ens arbejde, hvilket det ikke er. Det er en del af optrædet, det er det, der sker før, og det, der sker efter koncerten.
Og hvad så fremadrettet? Har I udgivet noget nyt musik eller noget i ærmet, som der kommer snart? Vi har rigtig, rigtig mange numre, det har vi. Vi har 75-80 numre at vælge imellem. Nu skal vi i studiet og lytte demoerne igennem og ligesom vurdere, hvad er den rigtige sang. Det er ikke den bedste sang, man skal vælge, den rigtige sang. Fordi det handler om timing. Det er der mange, der ikke ved. Musik handler om timing. Det gjorde Hun tog min guitar. Hvem ved, hvis vi havde udgivet Hun tog min guitar i dag, om det havde skabt den samme virale effekt? Det tror jeg ikke, men... Nakskov, må vi spille noget shit, I med garanti kender! Det eneste jeg tænker på er hvornår vi skal kysse. Jeg ved du holder for din ven, han tror du er derhjemme. Han aner ikke du sidder nok på kanten af min seng. Jeg ruller normalt ind med en gift ven. Og hvis du spørger er du engang min veninde. Jeg har faldet ind, vi skal keep it on and down. Og man vidste jeg var klog, og jeg sagt at du skal gå nu. Alt er kys, det bliver alineret. Bare roligt, det går også med mere. Alt er kys, det bliver alineret. Bare roligt. Det er lige fint. Det sker jo egentlig ikke. Nej, det kan være mig så. For det sker jo egentlig ikke. Og hvis nogen fatter, om du kender mig, så siger du det gør du ikke. For det der lige skete. Og nej, det sker jo egentlig ikke. Hjælp mig på den her. Ingen ved hvad der er sket. Ingen ved hvad der er sket. Nej. Ingen ved hvad der er sket. Fuck om det forbudt, hun har ligget. Hvad han ikke ved, har han ikke undlag. Jeg er ikke kriminel, men der er stå på grip. Jeg ved ikke, om jeg skulle være gået hjem. Men det er jo gået mig ind, selvom jeg sagde nej. Hvis nu vil skylde det her, det er i hvert fald ikke mig. Alt er kys, det giver alt enighed. Bare roligt, det går også med hjælp. Alt er kys, det giver alt enighed. Bare roligt. Det der lige skete. Når det skete jo egentlig ikke. Så let's go. Når det gav med mig to. For det skete jo egentlig ikke. Vi kan ikke køre jer. Og hvis nogen spørger dig, og du kender mig, så siger du smukt det der. For det der lige skete. Når det skete jo egentlig ikke. OPP, jeg er helt klar på det. Ingen balance, jeg er helt rundt på gulvet. Jeg er helt fucked up. På den gamle dance spot skal der tænde. Min dans, men der er en bestemt. Hun er mega sød. Desværre hun ikke får hold for ubestemt tid. Men jeg må lige stoppe. For hun har de cops. Og en ass der får dig til at sige woo! Det er lige skete. Men nej det skete jo egentlig ikke. Kom så let's go. Nej det kan være mig så. For det skete jo egentlig ikke. Vi kan slet ikke høre. Og hvis nogen spørger dig om du kender mig, så siger du jeg kender mig. Oh! Og det er lige skete. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at se alle jeres hænder i vejret, så vi kan se, hvor vildt det her ser ud. Også jer nede bagved. Også jer nede bagved. Op med det. Så er vi slut med denne udsendelse. Vi er tilbage onsdag aften kl. 22, hvor vi blandt andet sætter fokus på Nykøbing Falster-revyen ved at bringe interview med skuespillerne, der medvirker. Du kan også se mere fra Hornfiskefestivalen. Og i næste uge kan du så glæde dig til at se reportager fra NFH-festivalen på Nykøbing Torv. Tak for i dag og på gensyn.